Jeg synes, du skal være medlem af DSU, fordi vi skal nedbryde den negative sociale arv, så alle folk har lige adgang til uddannelse. Jeg blev medlem af DSU, fordi at Socialdemokratiet er det parti, som kæmper for dem, der skal have hjælp i vores samfund. Så gik det op for mig, at Socialdemokraterne og DSU, det var den vej, jeg gerne ville. Jeg vil gerne blandt andet være med til at hjælpe de svage i samfundet. For mig er DSU et sted, hvor unge mennesker mødes, bliver inspireret af hinanden, diskuterer politik og formulerer ny politik. Altså jeg synes, at DSU konkret giver mange faglige ting. Altså du bliver bedre til at argumentere, du bliver mere indsigtsfuld, fordi du debatterer så meget, så der kommer altid nuancer på diskussionerne. Konkret for mig har det betydet, at jeg blev meget bedre til at planlægge aktiviteter, fordi jeg stod for afholdelsen af en hel række kurser og øvrige aktiviteter. Jeg melder mig ind i DSU, fordi jeg synes, vi har brug for mere solidaritet i dansk politik, og det synes jeg i høj grad, at Socialdemokraterne står for. Jeg er blevet medlem af DSU, fordi jeg synes, at der skal være plads til alle på ungdomsuddannelserne og i folkeskolen. Hvis du vil være med til at forandre verden, forandre Danmark, forandre det lokalsamfund, du bor i, så skal du melde dig ind i DSU. I DSU, specielt nu, hvor det er, vi lige har fået en ny regering, der kan du være med til at gøre en forskel og gøre en afgørende forskel. Vi har, og vi kommer til i fremtiden at have stor indflydelse på regeringen. Vi har stor indflydelse på borgmestre og byrådsgrupper rundt omkring. Vi har generelt stor indflydelse i hele samfundet. Så hvis du vil gøre en forskel, så skal du melde dig ind i DSU.